For 5 år siden var det her blot en mark. Så blev huset bygget, og året efter beplantet. Og en dag, der er det ved at gro op over hovedet på mig. Det er da fantastisk, som skidtet gror. Nu går vi ind mod hovedindgangen, det der Bryggerstaden. Går vi videre mod hovedindgangen, som er skide hyggelig. Der sidder farfar med sin whisky. Ja, sådan er det. Går vi ind, så kommer vi ind til der er et badeværelse. Må der tænde lyset? Det kan man ikke se noget. Men det er jo sådan ganske almindeligt. Og lidt hyggeligt er det. Ja. Kom ind i den køkkenalrum, hedder det vist. Og dernede, der er farfars hobby. Det er køkkenet. Og så er der herreværelse. Ja, går vi ind i der, hvor jeg sidder og glor fjernsyn. Alt for meget. Og min dejlige computer. Så går vi ud på terrassen. Her er bare skønt. Og der er døre ind alle veje. Og det hele, det gror. En køkkenhave med porre og alt muligt. Og så det derinde bagved, hvor naboen er ved at bygge. Og så det skov, jeg har plantet. Og så på terrassen, der har jeg min fisk i en lille dam. Det er sgu fedt nok. Ja. Det var bare det, jeg skulle prøve med mit almindelige kamera, om det kunne lade sig gøre. Det vil vise sig, når jeg putter den ind på computeren. Sådan. Går jeg ind i stuen igen. Sådan. Stopper vi her.